På idé af kronprins Frederik har Aarhus Aarhus Kunstmuseum lavet et kunstprojekt oprindeligt fra Australien, kaldet Sculpture by the Sea. Der taler om store skulpturer, som er placeret ved vandet og tæt på kyststrækningen fra Tangkrogen til Ballerhage over en strækning på 3 km. Her er 60 skulpturer i forskellige former, størrelser og materialer. De er placeret langs vandet. Kunstnere fra 10 nationer er repræsenteret. Grundlovsdag var der officiel indvielse af projektet. Der er mange gode mennesker, som har stået bag ved det her projekt. Blandt andet kronprinsparet, som jo har taget initiativet til projektet her, som mange af jer nok allerede ved. Det er vi rigtig taknemmelige for. Men der er en anden, som også i høj grad har været igangsætter for det her projekt, og det er borgmester Nicolai Wammen. Og velkommen til en oplevelse, som man indtil i dag kun har kunnet få, hvis man rejste til Australien. Det hele startede som en drøm hos to unge mennesker, der gik en tur langs stranden ved Bondi Beach, nemlig kronprins Frederik og kronprinsesse Mary, og som under varmere himmelstrøg besluttede, at det kunne være en rigtig god idé også at få Sculpture by the Sea til Danmark. Og som jeg har forstået det, så var det en god tur her i Aarhus, nede i Tangkrogen, som gjorde, at de besluttede, at det skulle være her, det skulle ske. Det er vi i Aarhus utrolig glade for og stolte over, at de med deres engagement har bragt Sculpture by the Sea til vores by. Det har været en fantastisk opgave og en kæmpe udfordring for alle os, der gennem de seneste halvandet år har arbejdet på at bringe den store udstilling Sculpture by the Sea fra Australien hjem til Danmark. På verdensplan er udstillingen Sculpture by the Sea en helt unik kunstnerisk manifestation. Den emmer af kærlighed til kunst og mennesker ved sin måde at kombinere skulptur med natur, sol, regn, sommer og vand. Da den første udstilling blev vist i Sydney for 12 år siden, var det alene ud fra ønsket om at give rigtig mange mennesker del i glæden ved kunst, og dermed lade skulpturerne komme ud fra museerne for at berige australiernes dagligdag ude i vandkanten. Og det var jo i Sydney, som I lige hørte, på de smukke strande, Bondi Beach og Tamarama Beach, hvor det danske kronprinspar i år 2000 oplevede udstillingen Sculpture by the Sea. Siden et par år efter præsenterede et meget entusiastisk kronprinspar mig for ideen. Og med Aarhus' ønske om at fejre 100 år for landsudstillingen i 1909, kom der skub i projektet. Jeg skal gøre det kort, fordi man kan se, at kunst kan der tales meget om meget længe, fordi kunst er jo noget, som kommer til os, idéerne og inspirationen kommer til os, og så kan vi jo stå her en efter en, alle sammen fortælle om, hvor godt kunst er. Nu er det om at slippe sig selv løs om et øjeblik, når det her stykke papir er blevet aflæst og højtlæst, og ud at få en oplevelse, ud at få en glæde ved kunsten, ud at slippe fantasien løs og slippe inspirationen løs. Vær åben for det, man ser, som der blev sagt, høj, lav, ung, gammel. Hvad vil du sige, kære Mary, herre borgmester? Yes. All the Aussies. I'll keep it in Danish for the speech, but trust me, it's also for you, this speech. Stort tillykke igen til Aarhus, til Smilets by, med Sculpture by the Sea 2009. Da kronprinsessen og jeg første gang for en del år siden oplevede Sculpture by the Sea på Bondi, på Tamarama, på Bronte i Australien, der var vi solgt, eller jeg var solgt, jeg var primært solgt til Mary. Vi var nok mest venner, men jeg mener nok, der kunne komme mere ud af det. Og det blev der jo. Det startede som en drøm, som en tøven, som at våge noget. Men her har vi satsningen. Her. Og hvor er det godt, at man kan på en eller anden måde slå sådan nogle ting sammen. Hvor er det godt, kunsten bringer folk sammen og holder sammen på os.
Vi mente med årene, da vi så var blevet gift og havde givet hinanden vores ja, at det kunne være sjovt. Eller det, der var noget ved Aarhus, der var noget ved den sydlige del af Aarhus, som var Marselisborgskovene. Der var primært landskabet og det der fald ned i et hav, som jo Skotsabad siger også bygger meget af sin kulisse på. Og så er det klart, at så kom Jes ind i billedet, Jens Erik Sørensen, og han sagde, spændende, god idé, det var sjovt. Så kunne jeg godt se på ham, for pokker Frederik, kunne du ikke bare glemme det der, men jeg viste ham billeder og gav ham nogle DVD'er og sådan noget, for ligesom at sige, det her, det var noget unikt, det mente jeg på. Og så lige pludselig, så fik Jes fat i noget der, og han fik også fat i borgmesteren, ligesom jeg også inspireret af borgmesteren, som meget inspiratorisk også, lod sig inspirere os, og tog chancen, men tak for den chance der. Nu står vi her, det er lykkedes, nu er det bare om at komme i gang til alle, der er med og stemmer op omkring her, tager rigtig godt imod det. Der kan løbes, der kan gås, og der kan soves på stranden. Der kan i hvert fald nydes alt, hvad der er at nyde her af omgivelser i forbindelse med det her ord. Og nu er det så kronprinsessen, min hustru, min dejlige Mary, og mig en glæde at kunne slippe ballonerne fri, og dermed symbolisere, at nu er der åbent officielt. Tak.